En af de meget positive indsatser forud for Jysk 4-års Grand Prix leverede hoppen af Feberhav. Det er Marianne Mecklenburg, som kunne glæde sig over en fornem anden plads. Hvad var det for en præstation, du så fra FIBA på Jysk Vallesbane, Marianne? Jamen, vi var rigtig, rigtig glade for, og rigtig glade for den ryg, hun fik og sådan noget. Så det er klart, at hun, jeg ved også godt, at hun fik det letteste løb, men vi synes, hun var meget positiv, og hun kom ind med kraft og sparet. Og Jeppe, han sagde til mig, at han kunne jo godt have kommet ud i sidste sving, men på det tidspunkt, der var hun faktisk så hårdt på bidet, så han turde ikke at trække hende ud og i fare for, at hun skulle galoppere. Og det var jo sådan, ved målpassagen, så man jo en FIBA sprudlende, og jo helt klart lignende en hest, der havde kræfter sparet. Hvad kunne Jeppe berette efterfølgende i forhold til det? Jamen, det var også det, han sagde, at han havde lidt sparet, da han kom ind. Og det her med at have hest med i den her sammenhæng, og så præsentere nu, hvor det er allersjovest. Hvordan er det, Marianne? Jamen, det er lidt stort. Det er jo det, man går og drømmer lidt om. Og jeg har jo altid lige fra start, da vi fik hende her, har vi håbet på, at vi kunne komme den vej, fordi der ligger en lille historie bag ved den her hest her. Det var jo en, jeg fik af en god kammerat, vi havde lige på det sidste, hvor han var på vej på hospice dengang. Så ringede han til os og spurgte, om ikke vi ville komme ud til ham ud på sygehuset, fordi han skulle overflyttes til hospice dagen efter. Og så sad han med papiren på hende hoppen her, og han skubbede den over til mig og sagde, jeg vil gerne, I skal have hende her, sagde han så. Og dengang der lovede jeg ham, at jeg ville gøre alt, hvad jeg kunne for, at det skulle blive godt. Og det er der rigtig meget, der tyder på, I har gjort, og du har også fortalt mig, at det er som om, at nogle af de ting, som I måske arbejdede og kæmpede lidt med i treårssæsonen, dem er I forbi nu. Hvad er det for en fiber? Jamen, det er jo, Feber er jo en kæmpe stor hop. Hun er jo næsten 1,70 meter, så det er jo klart, at når de er så store, så tager tingene tid, så derfor har det været vigtigt for os ikke at træne for hårdt på, at vi ikke vil ødelægge hende og lade det gå i hendes tempo. Og det ser ud til, jeg synes, hun svarede rigtig godt på træningen nu. Hun begynder at tage den træning, som vi gerne vil have hende til, og har overskud bagefter, så vi er glade. Og Feber her er jo altså nu, og var måske allerede sidste år, men i hvert fald nu meget tæt på de ypperste i årgang. Hvad er det for en årgang, og hvor rangerer Feber, som du ser det? Det er jo meget, meget svært, for der sker jo noget i årgangen hele tiden, og nogen præsterede jo også dårligt i går i forhold til det, som vi havde regnet med. Så sådan er det jo lige med de der 4-års hopper der, men jeg føler i hvert fald, at vi har en hest, der er på vej fremad. Også fordi, at hun har haft den størrelse, hun har haft, og så tænkte det sig tid. Jeg tror, vi har en hest, der bliver bedre med tiden. Og det her med at have en hest, der ikke er tømt i indledende afdeling, hvad betyder det for det, der skal ske frem mod finalen? Jamen det er klart, det er jo sådan set næsten endnu mere glad for, fordi jeg synes, at nogle gange, hvis de har været tømt der, og der kun er 15 dage til finalen, så er der nogle heste, det måske kan sætte sig lidt i benen, når de så skal ud så kort tid efter. Så jeg er glad for, at vi kom i mål med en hest, der ikke var fuldstændig kørt i bund. Marianne, det er karrierens hidtil største opgave, som ligger foran finale i Jysk 4-års Grand Prix for hopper. Senere på sæsonen til august måned er der drømme om, at det også skal være med i hoppedarby den sidste lørdag i august. Hvor er Feber aktuelt procentmæssigt, hvis man ser sådan på det, i forhold til den absolut bedste for måneden? Hvornår skal hun reelt toppe? Ja, men det skulle hun jo gerne den sidste weekend i august, jo, og vi har jo også en del at file på endnu, fordi hun regner jo stadigvæk med 4 sko og et par gummiboots. Vi har godt nok kørt nogle enkelte løb uden gummiboots, men jeg har da en eller anden forhåbning om, at vi her imellem Grand Prix og Derby måske skal prøve at finde et løb, hvor vi måske tester hende uden sko for at prøve at se, om det kan give lidt mere. Men i selve Grand Prix-finalen i talende stund kender vi jo ikke til startspor des mere, men hvad drømmer du om? Hvad tænker du i forhold til Feber? Jamen nu ved det, at vi er to, og så er vi i hvert fald mellem de 4 først til at vælge spor, så vi kan jo ikke få noget dårligt spor. Og ved det, at hun er så starthurtig, så har hun en god mulighed for at komme til at sidde godt med i løbet og få en god position. Som vedløbsheste, hvad er det allerbedste ved Feber? Det er nok hendes starthurtighed, i hvert fald som tingene de er i dag, der er det rimelig vigtigt. Der er positionerne utrolig vigtige undervejs for, hvordan resultatet det bliver, så det er en fordel at have en hest, der er hurtig, som der kan placere sig. Og den her hurtighed, hvis den kan udnyttes bedst muligt i Jysk 4-års Grand Prix for hopperfinalen, hvad er det så for et resultat, der venter jer, som du spår? Det ved jeg ikke, det må du spørge lidt højere op efter, hvis du skal have det. Men jeg håber selvfølgelig, at vi kommer så langt frem som muligt. Alt muligt held og lykke herfra. Mange tak.